Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Creative igen. Vi spiller et Defron map med 106 levels. Fordi jeg kiggede på det på 200, men det så ikke så sjovt ud. Og så jeg på 106, og jeg tænkte det så bedre ud. Så det prøvede vi. Den her video, jeg kom til at optage det med facecam. Det var ikke meningen. Så jeg kigger overhovedet ikke ind i facecammet. Så jeg kigger lidt på skærmen selvfølgelig. Det går, hvis jeg kigger sådan her, så kan det måske ligne, at jeg kigger lidt. Men det var ikke meningen, det skulle være der. Så ja, nu er det der. Jeg kan ikke fjerne det. Og jeg har også lovet, at jeg vil optage lidt med webcam en gang imellem. Så nu er det der. Hvis jeg undrer over lige nu, at det blinker lidt bagved. Det mener jeg ikke, det gør i videoen. Ellers så er jeg virkelig ked af det. Men jeg kan ikke rulle mere for mit vindue. Og det er sådan, at der er en vindmølle sådan ikke 200 meter væk. Og solen er lige bag den. Så hver gang der er en af møllerne, der ligesom kommer ind foran, sådan, så dækker det jo forløbet solen, og så blinker det. Og mit forhæng, tænker jeg, den kan jo åbenbart ikke dække det hele. Det ser selv dumt ud. Men jeg tror ikke, det er sådan i weekenden. Ikke i weekenden. I videoen. Det håber jeg i hvert fald ikke. Men vi spiller sammen med Isco, og vi hygger os. Det var et rigtig fint map. Udover lige til allersidst, hvor det er, at når det er sådan nogle lange deathruns, så har map creators med at blive lidt dovne. Og så bliver sådan nogle meget nemme levels til sidst. Men udover det, så er det et meget godt map. Og det får jeg nogle clips af her. Inden I får de clips selvfølgelig. Uden kønninger ind i itemshoppen. Også noget jeg lige skal undskylde for. Det er, at man kan nok godt se på mit ansigt. Hvis jeg nu kigger på noget masse, der er meget grønt. Så vil jeg godt kunne se på mit ansigt. Det mener jeg skal have noget nyt belysning herinde. Går ud fra sådan forholdsvis snart. Kunne jeg godt tænke mig. Så man ikke kan se mit ansigt. Om jeg er inde på noget rødt eller noget blåt. Eller hvad det er. Men igen, det er ikke meningen, at jeg skulle have facecam på. Jeg har glemt at slå det fra. Altså, det er jo min egen fejl. Så det går godt være, det ser lidt dumt ud. Og det er derfor, jeg ikke bruger facecam så ofte lige nu, fordi jeg ikke har den rette belysning og sådan noget til det. Men jeg har ikke noget imod, at jeg skal vise mig selv. Ja, men så ved I det. Jeg er i hvert fald facecam i den her video, og der er mange, der efterspurgt det igen, så nu er det her. Så I må leve med, hvordan det ser ud. Men ja, lad os komme til videoen. Hvor lyder voldsomt, den der. 106 levels. Ja. Ja, det lyder mange. Det lyder rigtig mange. Åh, cool. Ej, man ikke så starter stille lidt ud, så det håber vi. Men jeg tager dig med, Isco, fordi jeg er sådan regel lidt bedre end dig til parkour, og så følger jeg mig god. Ja, men det er i orden. Ja. Level 1. Ja, jeg skal bare... Ja. Nej, hvad? Jeg starter lige, jeg venter på dig, jo. Jeg ved ikke, hvad jeg har gang i. Der er level 2 der, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg har gang i. Kan man bait den derfra? Eller skal man den? Man skal lige bait den. Jeg har klaret level 3 også. Sådan der. Jeg kommer. I'm on my way. Og så... Det kunne jeg ikke lide. Åh, fuck. Ja, okay. Det der med, at jeg sagde, at du er bedre end dig til parkour, ikke? Det... Jeg flygter. Ja. Kommer lige så stille. Vent. Kan man dobbelt impulse? Ja. Hvordan gør man det? Skal du kaste den ene, og så er der sådan... Så skal du time det med at kaste den anden, mens du er oppe i luften ned under dig. Skal jeg prøve. Okay, fedt. Du skød mig lige hele vejen tilbage, så du døde. Easy kill. Og så du det ikke engang. Jeg håber virkelig ikke... Jeg så det ikke engang, fordi du skød mig væk. Når landen på jorden på den. Ja. Og så den anden skal du så ramme ind på væggen ned under dig. Det giver nogenlunde mening. Ja, og det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Det... Undskyld. Så blokerer du mig bare. Jeg vil jo sidde og holde øje med, hvordan det gik. Så, nu blokerer jeg ikke mere. Så. Den ramte overhovedet ikke. Ved du, hvad det værste ved det her? At du havde klaret den? Ja. Ja. Der ikke var en eller anden, der hed Køne. Sådan. Nej. Hvordan fanden formoder du det? Jeg var rigtig god til det, så jeg var så højt op, at det var... Okay. Ja, der har du den. Ja. Så det dropper. Den mere som regel... Okay, den ser ikke så svær ud. Ja, og... Hvorfor døde jeg ikke af det her? Hacker du, eller hvad? Ja, easy hacks, easy life. Jeg ved ikke, hvordan jeg overlevede. Okay, det var ikke lige det, jeg havde regnet med. Man skal stoppe her, okay. Og stop. Godt som skiltet siger. Og så... Skal man lige vente på, at isen går væk. Sådan der. Fuck. Nej, jeg tror man skal sådan, og så skal man ramme ind i døren, og så skal man B-hop. Yes. Ja, okay, godt, okay. For så får man det der aiming, momentum, tingling. Åh, shit, der er ting, der blokerer. Okay, det var ikke så galt. Baby, allerede kommet til level 10, Isko. Så er der kun 96 tilbage. Du vil hoppe om på midten af dem. Åh, shit, okay. Den får man høj fart på. Whee! Eller højde af. Høj fart på, høj fart på, ja. Højde. Det er det, jeg mener. De er heldigvis ikke så slemme. Ej. Jeg lander lige på kanten. Så er launchpad og nogle mærkelige vægge. Det gjorde jeg ikke lige videre. Hvad gjorde du? What? Hackede du også mappet? Jeg landede nede imellem traps og sådan en ting, og så hoppede jeg bare op igen. Ah, altså jeg kan ikke se, hvor man skal hen. Der døde man. Au. Skal man rundt om? Flyve hele vejen. Man skal flyve hele vejen. Jamen der er sådan en stolpe. Skal man rundt om den? Så flyver du rundt og stolpen altså. Ah, I see. Nej, så. Jeg kommer mere med impuls. Det er ikke godt. Men hvad skal vi gøre her? Ja. Jeg hader mig. Man må faktisk ikke ramme dem der. Nej, rigtigt. Du overlevede. Åh, shit. Jamen det op. Ja. Og så er der, hvad er det her? Og så skal man, shit, det er dårligt til. Okay, det var ikke det. Okay. Er du? Hvor er du hen? Ja, men jeg var ikke god nok til det her. Nå. Nu blokerer du mig ikke igen, vel? Nå. Hvorfor har jeg tjekket? Jeg håber virkelig, jeg har fået det her tjekket. Shit. Der er sådan en trap tunnel. Jeg glemte lige den oppe. Så lige venter 2 sekunder, så kan jeg løbe her. Sådan der. Nej. Jamen, tusind tak. Så klarer jeg den bare lige. Så døde jeg. Fik du den? Ja. Hvor er det, jeg fik checkpointet? Samarbejde. Hvad skal vi nu? Hoppe. Og jeg glæder lige 18, fordi de er meget smale. Ja, de er faktisk meget glatte. Og smalle. Jeg tror faktisk ikke, de er glatte, men de er smalle. Ja, men det er sådan, de er sådan på kanten, der glider man sgu lidt af nogle gange. De er lidt, ja. Der er simpelthen lige sådan noget vand. What? Okay, det er sikkert, man. Men det er rigtigt. Okay, jeg hopper for langt. Hvis man rammer, så tror jeg, det er nemmere. Hvad skal der her? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke derovre endnu. Den der. Hvad for noget? Okay, så skal du bare over i døren der. Hvordan gør man det? Nå. Og så skal man lige time den. Sådan der. Det er så uheldigt der. Kan vi også stå mellem 2 traps på gulvet uden at dø? Ja, men du dræbte mig så ved at gå hen over trappen. Nå, jeg tænker at bede den for dig. Okay. Ja, du dræbte mig ved at gå hen over den. Det var fantastisk. Kæmpe snyd. Jamen, man kan jo helt derude. Ja. Jeg tror ikke, det er tilting, hvad man skal, mand. Det tror jeg heller ikke. Men altså. Ja. Vi tager, hvad vi kan. Nej, det der kunne jeg ikke. Vi skal hoppe på kuffert. Nej. What? How does this work? Man. Det var simpelthen ikke. Jeg var lidt højt op. Mere impuls! Jeg hader impuls. Jeg kan godt lide dem. Fuck dig. Se, jeg elsker impulsgranater. Fuck dig. Jeg var lige ved at klare den. Jeg elsker impulsgranater, Isko. Jeg skal simpelthen kaste den lidt foran den. Vis mig lige, hvad den gør. Jeg siger, jeg kan. Det går man lige helt over. Sådan der. Du ramte den ikke engang super. Ej, ikke helt. Jeg ramte den fejl lidt den sidste. Whee! Jeg er simpelthen lidt ved det her. Nej, den er der lige om lidt. Fordi, kan man det? Jeg kan det måske også godt. Jo, det kan du også godt, okay. Perfekt. Man må ikke ramme noget her. Nej, de gør jo skade, de der. Men du har ikke fået dem sådan noget på checkpoints. Nope. Hvorfor er der dæk? Så? Det er fordi, jeg tror man skulle ramme dækket, jeg tror det var meningen til fordamage. Ja, det kan selvfølgelig godt være. Nej. Jeg synes, du har baitet den første der. Jo. Hvordan baited du den nede? Hoppede du bare med det samme måde? Ja. Fuck! Han også ligger af. Tak. Og gulvet. Fuck, den er smadret, den der. Men jeg kunne ikke vente, fordi den der havde du... Nå, ja. Det var lige den, der sækker af. Og så bare løb langs kanten. Ja. Så er der en lidt nem en, med nogle kanohop. God. Okay, det var også nem. What the fuck? Okay, det var rigtig nem. Det er også fint nok en gang imellem, men der lige kommer nogle sådan nemme nogen. Ja. 35. 106, så skal jeg så nok meget godt dreje. Ja. Hvordan fungerer den? Så skal man vel... Nej, den her nedenunder også. Ja, det ved jeg godt. Man skal ramme den derovre, eller den lige over. Sådan der. Jeg tror ikke, du kan. Okay, så hoppede du samtidig, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke, jeg gjorde. Hvordan den skal lave det? Ja. Nå, det var bare mig, der sprang et led over. Okay. Ja, og så fløj du op til den øverste, uden man kunne. Ikke god mening. Nej, det er ikke god mening, at du lige hacker der. Easy hack, easy life. Oh shit. Fuck, det er dårligt til dem her. Hvad er det? Nogle lang... Oh my god, det der gør jeg ikke. Det hop der, det er sgu ikke lige meget. Det var det dummeste. Jeg havde klaret den, men så lavede den dummeste fejl. Jeg klarede også den her. Kan vi? Ja, prøv at se. Nu gør vi sådan her. Teach me, senpai. Ui. Nej, jeg lavede fejl. Den gik ikke af. Jeg kunne godt, men... Kør godt sådan. Det er ikke, om det er nemmere. Så klarer du lige lidt for mig, som jeg... Hey! Jeg vil lige være nælet i mit første forsøg. Jeg fik mig sådan en dejlig nemme levels engang. Ja. Okay, det fik du til at være. Sådan der. Gå nu bare! Ja, men den skal jo lige gå... Nå, ja, det er rigtigt. Ja, jeg ved jo ikke gå af. Nej, det er rigtigt. Det har jeg lige tænkt over. Ja. Okay. Hvad er det de der fodboldmål for pladsen? Det tror jeg, det er. Okay, der kæder jeg sgu ned. Nej. Åh shit, nej. Kan jeg komme op? Nej. Man kan selvfølgelig løbe bare sådan der. Bare lige løber lidt. Bare straight lidt. Bare hopper. Ah fuck. Så var det den sidste, den eneste du løb på, den sidste. Ja. Det der var dårligste hop, jeg nogensinde har lavet. Jeg laver ikke engang sådan en strafe. Jeg hopper bare sådan okay tidligt ved dem her, der går nedad. Lige tager et par skridt. Oh my god. Ej, nu... Okay, jeg føler, at den sidste, den er længere end de andre. Ah, der hopper jeg for sent. Ja, jeg klarede den. Teach me, senpai. Ja, det var ren held. Jeg tror, jeg strafer den. Det går, det er nemmere. I don't know. Jeg gætter på den næste, der er ret nem så. Ja, meget nemt. Åh shit, de gik ikke af dem. Okay, kæmpe heks. Nej, det skete ikke. Går det godt? Hvad? Igennem den her. Lige op på skuldrene, og så kan du hoppe. Altså jeg sidder bare lige med en lille kop kaffe imens her. Nå. Mens jeg struggler. Lige tilbage om 5 år, når jeg er klar det her. Jeg venter på dig her. Nu går jeg ikke længere. Nej. Det er selvfølgelig heldigt. Det er fandme langt det der. Nej, det er okay langt. Jeg failede også et par gange. Eller én gang eller sådan. Jeg kan ikke huske, hvor mange det var. Kan jeg komme? Nej, jeg kan ikke komme hele vejen. Whee! Jeg venter bare på dig her, Esko. Okay, jeg hoppede for langt. Fuck! Hvad fanden? Skal man bare hoppe ud på den der? Ja. Og så skal jeg så bare hoppe igen bagefter, ja. Ja. Whee! Oh shit. Nej, nu. Åh, fuck. Sådan. Jeg kan lige bare lige vente. Kan vi ikke tage direkte til nummer 2? Det er ikke. Det er lidt mærkeligt at hoppe på. Det går, du kan det. Okay. Jo. Nej. Skiftet der. Hvad sker der? Hvordan er du ikke død? Jeg var lige tilbage at prøve. Hvordan fanden er du ikke død? Nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg er ikke død med at hoppe helt langt tilbage. Oh my god. Det er slet mærkeligt at hoppe på sådan nogle her. Vi er over halvvejs nu. Er vi det? Ja, jeg er ved 55. Kan vi godt lande i midten der? Sådan? Jo, men de to traps der. Jo, det kan du godt. Åh, shit. Jeg er ikke engang for noget at hoppe nu. Åh, fuck. Jo. Man skal bede den i, men man kan godt nøjes med bare lige sådan. Ja, sure. Ja. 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 Det var nemt blevet. Ja, det forstår jeg ikke helt. Det er bare sådan en, der bare lige skal irritere lidt. Skal man så herover? Ah. Okay. Ja, okay, dem har jeg ikke set. Jeg kan op og sortere, hvad fuck, og så... Du kan bare løbe direkte. Du kan godt nå det. Hvad? Man kan godt nå bare at løbe op. Nå, okay. Jeg gik lige henover. På den måde. Okay, så skal man have et langt hop her. Okay. Sådan. Sådan der. Okay. Åh ja, man må ikke ramme den her, det er rigtigt. Åh fuck, jeg røg for langt. Og det går nok. Så er traps. Så dem er jeg jo ikke så glad for, dem her. Du kan ikke bait den derfra, tror jeg ikke. Okay, ikke det. Hvad? ICB-hop. Hacks. Fuck. Okay, den tager du selvfølgelig lige first try, når jeg stokler med den. Yes. Oh shit. Det er ikke bare sådan, man gør. Jo, man. Hvad er det her? Ah, okay. For der skal man bait den sådan her. Man kan ikke gå langs væggen. Nej, det er sådan. Man skal bait sådan. Og så... Og... Tager du den... Sådan. Oh shit! Ah! Alle under kontrol. Går de af, hvis man hopper på dem der? Okay, så de kan ikke af i... Åh. Nej, det gør de ikke. Nej. Så er der snemænd. Okay. Jeg må godt komme op på dem her. Se, det er lidt uheldigt. Der er spawnet flere, så vi kan bare lave flere. Det er rigtigt. Nu skal vi smadre dem. Jeg tror, det er fordi de... Ja, så laver dem derovre, ja. Ja, du er lidt bedre til end jeg. Så skal det være en... Det er faktisk meget bedre til mig. Jo, ikke. Whee! Okay, hvordan fungerer det her? Okay, så skal man sådan... Nej, what? Du skal ned igennem den. Over i venstre side. Ah. Oh shit. På den måde? Okay. Jeg vidste ikke, hvad man skulle bagefter, men jeg vidste det der. Så man baiter lige den der. Perfekt timing. Jeg tænker, jeg tager den bare. Jeg hopper bare over. Jeg tænker, det kunne man godt. Ja. Jeg synes da, det der var godt. Sådan nogle små søde politibiler. Den der... Den er irriterende. Den er ikke så lang. Nej, det er bare den der ved. Jo. Og impuls. Herovre, eller hvad? Det er måske bedre end mig. Ja. Okay, man skal ikke derop, eller hvad? Jeg tror ikke... Kan man hoppe 4 op med en? Nej, det er ligesom, man ikke kan det. Foran lader den for høj. Ja, jeg tager også lige ekstra. Jeg skal bare ramme den første forsøg, det gjorde jeg. Ja, jeg tror, man skal... At det... Jeg tror, det er en fejl. Det er din eneste del her. Jeg så ikke den. Den havde jeg ikke set. Det er godt, du tog den, Isko. Perfekt. Oh my god. Kan man godt bede op den? Ja, det tror jeg faktisk. Og så med spawnprotection, sådan den der. Det er rigtigt, så kan man selvfølgelig godt. Nej, kan man hoppe så langt? Den er jo ikke helt ude. Jeg har hoppet over på den anden side af den, tror jeg. Hov. Du bruger B-hoppen hele vejen over til enden derovre. Ja. Og B-hoppen over til kassen. Ah. Ja, det giver måske mere mening. Jeg tror sgu ikke, du prøver at blive op lige over til checkpoint. Ej, jeg tror, okay, det, okay på den måde. Det giver meget mere mening, Isko. Så forstår jeg. Ja, ja. Ja, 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 det giver meget mere mening. Der var lidt glat. Bare løb langs kanten. Åh, shit. Ja, men det var også det, jeg prøvede, men jeg dræbte sådan det. Åh, oh, fuck. Der gad den ikke lige hoppe, det er jo heldigt. Den driller også mig. Så klarede jeg den så. Åh, fuck. Jeg kan simpelthen ikke lave det hop så langt. Hvordan fanden fungerer det her? Ja. Åh, fuck. Wow. Dommer. Hvordan rammer de der mig? Det står sådan med igen i sens. Jeg ved det ikke, gør det jeg ikke derovre. Jeg kan ikke engang klare det her. Oh, jo. Jeg kan ikke lande ude den der ude i midten, altså. Åh, den der. Hvad sker der? Hvorfor kan jeg ikke? Jeg venter herop ved Bubbers badekar. Jeg kan komme langt nok til at ramme den der. Sådan der. Åh, fuck. Den kan komme godt lidt ud af. Kan du ramme den her? Det var ikke langt nok. Fuck. Det var også godt sgu lidt baglet. Ah, dommer. Dommer. Nej, dumme loft. Jeg er på 85. Ja, ja, ja. Jeg kommer lige stille. Jeg skal lige... time den her ordentligt. Sådan. Okay. Jeg er på 86. Oha. You are flying right now. Jeg er død. Okay. Der var et eller andet mærkeligt istap-ting. Ah. Ja, jeg kan godt se dem. Jeg forstår det ikke. Hopper du bare direkte forbi dem? Ja, jeg hopper op på dem. Jeg må da ramme de der. Nej, det var ikke så godt. Hvad sker der her? Nåååååh. Du skal ramme bounceren nede, ellers dør du for dem. Oh shit. Wow. Jeg har fået en boombar, og jeg tror aldrig, jeg har brugt sådan en før. Okay. Jeg er ikke for ham der, det forstår jeg ikke. I skulle spawn du en boom eller hvad? Nå, okay. Sådan. Hvorfor sigter man så langt ved siden af? Det gør man heller ikke. Bare stram den helt op. Jamen ja. Er der team attack på? Det var der. Det er godt vi har fundet ud af det. Så ved vi det. At vi skal være opmærksomme. Jeg mister forhåbentlig en bue der. Ja. Ellers så dør jeg jo lige pludselig. Oh shit. Det er dumt vi begge to på at bait. Alt under kontrol. Er der en trap her også? Nej. Nå, nu er der ikke så mange levels tilbage. Okay, jeg troede man faldt igennem her, det gjorde man ikke. Er der... Okay, det var... Okay. What? Okay, han er blevet doven nu. Åh, fuck. Nå, ja, det, ja, det tror jeg også, det er... Ja, men man kan også bare lige gøre sådan der. Og så... Okay, så skal vi bare spadre for mig. Den vil I... Åh, fuck. Så... Lad os gøre. Ja. Det er parasoller. Okay, nu er jeg bare flying. Oh shit, what? Nej, hvad? Nej, jeg døde, fordi jeg hoppede på. Ah. Okay. Og heroppe. Level 100, så er der 6 levels tilbage. Man skal ikke bruge den der speedgang. Nej. Det gør jeg i hvert fald ikke. Gå af, kom og trap. Tak. Okay, vi er snart færdige. Han er blevet lidt doven af det sidste, men det er også godt forstå ham. Det går også langt at lave så mange levels. Nej, så er der en der også. Jeg venter på dig heroppe. Åh, nu skal man ned igen. Åh, fuck, det gik af. Nej, du skubbede mig ned. Bedrageri. Wow. Det er dårlig stil, Isko. Det er... Okay. Sådan. Skal vi så nedad igen, eller? Nå, okay. Hvor er du henne? Og du er derovre? Nej, jeg dør. Fuck, det gør jeg også. Ej! Man skal have fart på. Man skal... Sådan. Ja, det er det sidste level. Jeg klarer det sidste. Ja, jeg skal klare det. Hvad skal man her? Det forstår jeg ikke. Ah. Og så bouncer, bouncer. Nej, hvad så? Skal man have noget? Du skal bare nærmest gøre det for dig. Ej! Kommer løbende her bag. Hvad er det, du laver? Nå, er det svært? Wow. Nej. Oh shit. Det synes jeg ikke, det er færdigt. Der. Du gør det ikke. Du gør det ikke. Nej. Hvad skal jeg jo holde det? Okay. Jeg tror ikke, du kan smadre noget. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg vidste ikke, hvad det gjorde. Det var faktisk en meget fin map. Udover lige til sidst. Ja, altså, han blev lidt doven til sidst. Ja, der gik lige hurtigt 20 levels der. Ja, men jeg kan også godt forstå ham, for det er fandme også mange levels, hvis man skulle sådan lave så mange helt svære. Det er derfor, jeg synes, Deaththrones, de er nok bedst, når de er omkring de der 20 levels. I don't know. Men vi klarede det da. Så er de stadig lidt kreative. Ja. Altså, jeg har 200 liv, så... Nå ja, for helvede. Jeg tænkte, du også bare havde et HP. Damn. Jeg er også skjold. Åh, helvede, du har jo meget liv. Kæmpe mis. Hvor er det, man skal? Han hopper. Fuck!